Hey, Daniel, jeg vil fortælle om Forop Sommerland A/S, som betyder, at det er et aktieselskab. Angiv navnet på virksomhedens administrerende direktør og bestyrelsesformand, og Søren Kravlund, du ser billedet til venstre, han er direktør, og Ole Mølgaard, du ser billedet til højre, han er bestyrelsesformand. Så skal vi sige navnet på det firma, der har revideret årsrapporten, og det er årsrapporten, den er så revideret af Birholm. Og så skal vi sammenligne resultatopgørelsen med principskiften i figur 12.5 og figur 12.6 og bestemme herudfra, hvilken opstillingsform der er anvendt i resultatopgørelsen. Efter vi har kigget på begge to, så kan jeg så sige, at det er anvendt en artsopdelt resultatopgørelse. Så yes. Angiv nettoomsætningen års resultat for de seneste 5 år. Der kan vi se, at nettoomsætningen den er faldet lidt siden 2013, hvor den ellers var i stigende. Det var steget siden 2010-2013. Lidt over 20 millioner, kan man sige. Så, og så kan man sige, at årets resultat, det er så også steget fra 2010-2013, hvor det så også er faldet drastisk næsten til det halve års resultat her i 2014. Og det er ikke så godt. Og forklaringen på det kan så være, at selskabet skriver, at deres regnskabsmæssige resultat for 2014 det har været tilfredsstillende. Resultatet udviser et overskud efter skat på 8,6 millioner. Det realiserede resultat er baseret på en nettoomsætning på 123,9 millioner danske kroner, hvilket er et fald på 4,5% i forhold til den realiserede omsætning i sæson 2013. Og det kan så være fordi der har været en meget varm sommer, hvor stranden og Vesterhavet har været en hård konkurrent til det ekstra besøg i Forop Sommerland. Gæsttallet i 2014 er således i forhold til 2013 faldet med ca. 70.000 gæster. Herunder en væsentlig nedgang i det gennemsnitlige antal besøg per sæsonkortholder. Så det kan være derfor, at fra 2014 til 2013, det var 2013 til 2014, der er sket de drastiske fald i omsætningen og årets resultat. Og så redegør for ledelsens forventninger til de kommende regnskabsår. For 2015 der forventer de så igen at kunne realisere et tilfredsstillende resultat med et forventet gæstetal, der er lidt højere end i 2014. Der vil til sæson 2015 blive gennemført investering i niveauet 13 millioner danske kroner. Der er herudover engang sat en opførelse af et hotel i parken, og 50 værelser, der vil stå klar til sæson 2016. Den forventede anlægsinvestering i hotellet afdrager 47 millioner danske kroner. Og så angive aktiver i alt, egenkapital i alt og de samlede gældsforpligtelser for de seneste 5 år. Der ser de samlede aktiver, de er sådan set steget siden 2010. Der kan man også se, at det er fra 2010 til 2014. Ja, og det er steget, og egenkapitalen, den er sådan set også steget siden 2010. Hvor man kan sige, at det er godt, fordi så får de nogle flere penge i kassen. Gældsforpligtelser i alt, den er så steget, det er så fra 2013 til 2014, man kan se, der er kun 2 tal. Den er heller ikke så høj, men den er stadig lidt høj, og det kan være, at den er sådan lidt høj, fordi at nu har de investeret i de her 13 millioner nye. Der, hvis jeg skal have lavet det hotel, så skal jeg i hvert fald sætte nogle penge i det, og hvad de er lånt for råd til det. Og så redegør for, hvordan de materielle anlægsaktiver de afskrives, og der kan man sige, at de materielle anlægsaktiver de afskrives ved, at man ser på værdien på sin vare, når den bliver købt, og så lang tid man forventer, at den holder. For eksempel hvis man køber en stol til 500 kroner, når den så er købt, så mister den værdi lige med det samme, og så er den måske kun 450 kroner værd, og den kan måske holde i 10 år, så afskrives stolen så med 45 kroner hvert år. Og så angive varebeholdningens udvikling og diskutere, om det er en positiv udvikling. Og der er så taget varebeholdningens tal fra 2012 til 2014. Og der vil se, at det er ikke en god ting, at deres varer har mistet værdi. Det er gået drastisk nedad, kan man se. Der kan man se, at det er ikke en god ting, at deres varer har mistet værdi, fordi så tjener Forop Sommerland ikke så mange penge, og de mister sådan set nogle penge. Så jeg vil ikke mene, at det er en positiv udvikling. Så det var det.